Benjamin Christensen var udlandsdansker i mange år efter Heksen i 1922. I 1938 blev han enig med Nordisk Film om et comeback i dansk film, hvor den pur unge 15-årige Grete Holmer fik hovedrollen som skilsmissebarnet i familiedramaet Skilsmissens Børn. Benjamin Christensen skrev selv drejebogen, og det vakte stor opsigt, at filmen som første danske tonefilm blev forbudt for børn. Et forhold, der var til stor skade for billetsalget. Premieren var i august 1939. Der var ros til de fleste af de medvirkende, men filmens unge mand faldt hverken i publikums eller pressens smag. Nogen kaldte ham katastrofal. Han blev spillet af Svend Fridberg. Du er sent op i aften. Ja, jeg må også skynde mig hjem. Ja, jeg vent nu lidt. Nej, du, jeg må gå med det samme. Ja, du kan vel snakke et par minutter. Ikke? Er det med dig? Hvorfor er du så fjollet? Tror du ikke, jeg ved, hvad det er, der er løs hjemme hos jer? Hvad mener du? Vores dupige kender nemlig jeres. Slip min hånd. Det er der ikke noget at være ked af. Der er jo så mange, der bliver skilt nu. Ja, du er ægel. Vibeke, du ved jo godt, hvorfor jeg siger sådan noget til dig. Hvor skulle jeg vide det fra? Skilsmissebarnets far blev spillet af Johannes Meyer. Du forstår vel, at man kan ikke opføre sig sådan over sin far. Forstår du det, eller ikke? Jeg sov ikke i aftes. Du sov ikke i aftes? Hvad kommer det særligt med? Jeg hørte godt, du tog hende, der var her med op i Markis soveværelse. Hør, nu skal jeg sige dig noget. For det første har et barn under ingen omstændigheder lov til at anvende den tone over for sin far. Og for det andet misforstår du ganske situationen. Den unge dame, som var her i aftes, har jeg malet, da hun var 4 år. Hendes forældre er mine gode venner. Hun er kommet for at hente nogle skitser, som jeg har malet af hende for at forære til sin mor. Jeg tænker, jeg har udtrykt mig klart. Den 58-årige Benjamin Christensen blev kritiseret for at være for gammel til at forstå teenagerens problemer. Man efterlyste unge instruktører. Johan Jacobsen var ung mand hos Tage Nielsen på Palladium og havde med held fuldført en A.V. Sandberg-film efter denne stød. Det gav Palladium lyst til at lade den unge instruktør fortsætte, og i foråret 1939 havde Johan Jacobsen premiere på filmen En lille tilfældighed. Til musik af Kai Møller møder vi Kai Evans med stort orkester og Svend Asmussens kvintet midt i handlingen, som stort set er bygget over af en anonym herr Danielsen i 1939's Danmark vagte opsigt ved at tilsende store pengebeløb uden afsenderadresse til mennesker, han bare synes trængte til en opmuntring. Udsendelsen Byen i aften har besøg af en gæst, som vi er meget glade for at præsentere. En mand, hvis store samfundssind har gjort ham elsket af mange. En mand, som adskillige landet over skylder deres sundhed og lykke. De har sikkert allerede gættet, hvem det er. Danielsen, manden, der har brugt en... Ved en lille tilfældighed får nogle reklamefolk en ung håbefuld sanger, Erling Schrøder, forvekslet med den glade giver Danielsen, Johannes Meyer, og får ham placeret i et radioprogram hos Gunnar Nu Hansen. I dag er han imidlertid trådt frem for offentligheden på en overraskende måde. Under kunstnernavnet Peter Reno har han, der er en talentfuld visesanger, skrevet kontrakt med Alhambra Teatret. Herr Danielsen er som sagt kommet herop i aften og vil nu synge for dem. Må jeg få nummer kontoret? Vil de være så venlige at tage hatten af? Jo, så gerne. Nå, morgen. En af reklamemændene var Christian Arhoff. Thank you.
er. Jeg gentager, manden er en svindler. Jeg er den rigtige Danielsen, og jeg er ikke stemme i livet. Jamen, det er jo forfærdeligt. Jeg skal straks undersøge sagen. Det skal blive ham en dyr historie til det her. Hvad er sving? Forklar mig det, hvad er sving? Jeg tror, det er alting, og slet ingenting. Hvad er sving? En ganske naturlig ting. En rytme, en stemning. Måske er det sving. Med Johan Jacobsen som husinstruktør gik Palladium-filmen fra slutningen af 1930'erne ind i en lang periode, hvor de moderne, elegante og underholdende film vakte stor interesse hos presse og publikum. Jeg tror, det er alting. Jeg sletter en sving.